The Voice 15. I ser jo vidunderlige ud her i aften, og jeg ved, Lars, du er gået virkelig meget op i, er du ikke? Jo, lige præcis. Jeg har været ude og købe strygejern, så jeg sådan ligesom har kunne få strøget skjorten i dag. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan se det, men ja, det synes jeg var det vigtige. Hvordan synes du, Sandra ser ud i aften? Brysterne er blevet større, siden vi var sammen sidst, synes jeg. Kørte du noget push-up? Jeg har købt en push-up-BH. Det er fordi, den er stropløs, så den skal sådan kunne holde lidt sig selv oppe, og så er der nødt til at være lidt ekstra støtte. Men ellers så er Sandra jo den kvinde i dansk radio, der ser bedst ud. Lige bortset fra dig. Okay, tusind tak. Jeg vil også gerne have lov til at sige tillykke med nominering af årets program. Tusind tak. Det er vi rigtig, rigtig stolte af. Der har jo været sindssygt mange gode danske radioprogrammer, der var indstillet til pris. Nu er vi kun nomineret. Ja. Men det er også stort. Nu skal vi lige se, om vi overhovedet vinder. Men vi krydser alt, hvad der kan krydses. Ja. Og vi er mega glade. Ja. Og så rigtig god fornøjelse i aften også bare. Der skal I bare slappe af og nyde det. Vi skal bare fyre den af, ja. I lige måde. The Voice 15 sammen med SB12, Magasin og Pepsi Maxi.